I de sammenstød, jeg havde med Naser Khader, både på tv og i radioen, så brugte han flere gange omkring det her med burka, så brugte han argumentet, jamen hvad kommer først, problemet eller løsningen? Hvad kommer først, problemet eller løsningen? Jamen kæreste venner, politikernes opgave er at løse problemer for samfundet. Politikernes opgave er ikke at finde på et problem, for så at finde på en løsning til det. Det er jo fuldstændig... jamen altså, han er jo helt væk. Altså, man kan ikke spørge på den måde, altså. Det kan man da ikke. Man kan ikke spørge, hvad kommer først, problemet eller løsningen som politiker. Så står og siger, nu finder jeg på et problem. Fordi vi skal have en løsning. Det med at monitorere tv-kanaler, det kunne man jo nok få udbyderne af tv-signalerne til at gøre, så de kunne holde øje med, hvordan man zapper rundt, og hvor længe man opholder sig på de enkelte. Og hvis man så er mere end for eksempel 5 minutter på Al Jazeera, den arabiske version, den engelske vil nok være god nok, men på den arabiske Al Jazeera, ja, så kunne man hakke signalet, og så kunne man ryge over i kampen om Næsbygård, eller Far til 4 i sneen, eller sådan noget. Det kommer ikke bare fra et eller andet tilfældigt og ligegyldigt sted. Det er signal, der kommer fra landets vicestatsminister. Så det er ikke for sjov, altså. Jeg ved ikke, om de alle sammen havde drukket for meget påskebryg eller et eller andet, før de kom med det der. Altså havde det været en eller anden stand-up-komiker, der havde udtrykt det her hen over en scene, jamen så kunne man måske sige, det er bare for sjov. Jamen altså, han er jo helt væk. Altså, man kan ikke spørge på den måde, altså.